Jeg når kun lige at opfange små glimt af bygninger og reklamer, der kører op og ned på perronen, før toget er kørt videre mod næste station. Vesterport. Hold øje med dine ting, og husk at tage dem med. Da jeg var lille, plejede jeg at elske at køre forbi den farverige biograf. Men nu ser jeg på den med lidt andre øjne. Er pastelfarven lidt for meget? Det er som om, at den er vokset fra mig. Eller måske det er mig, der er vokset fra den. Er det mig, der farer forbi, mens den stadig står stille i en tid, jeg længes efter? Men alligevel synes jeg, det er ærgerligt at tænke på, at den historiske bygning, der engang var en del af den gamle hovedbanegård, måske skal rives ned og erstattes af en ny og mere moderne bygning. Måske det er bare sådan, byen ændrer sig. Uden at vi rigtig lægger mærke til det, er de gamle huse, vi kender så godt, blevet erstattet af nye, anonyme bygninger. Mit blik lander på den dreng, der sidder overfor mig. Han er hovedbegravet i sin telefon, ligesom alle de andre mennesker, der er samlet i den her kupé. Gemt bag sin skærm, gemt bag masken, så ingen behøver at kigge på ham, og så han heller ikke behøver at blive konfronteret med de andre mennesker, der sidder i togvognen. Nogle gange kommer jeg til at savne at bo på landet. Selvom jeg elsker København, og for alt i verden aldrig vil tilbage til kedelige Hjortshøj, så kan jeg nogle gange godt komme til at savne, at dem jeg så på min vej, var ansigter jeg faktisk kunne genkende. Måske kunne jeg ikke navne på alle folk i byen, eller kendte dem personligt, men ansigterne, dem kunne jeg huske. I små landsbyer er der ikke den samme travlhed, som gør folk så anonyme. Men hvorfor vil jeg så egentlig hellere være her, end et sted som Hjortshøj, hvor alle kender hinanden? Jeg tror, det handler om følelsen, når jeg træder ud af døren. Alt ligger tæt på. Jeg kan bevæge mig frit, som en fugl, der kan flyve lige hen, hvor den har lyst til, uden at vide, hvor den ender henne. En fugl, der endnu ikke har udforsket halvdelen af byen, men bare flyver i sit eget tempo, til den spotter et sted, den vil lande.